Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Classic Loot Squads sammen med Noffen Gaming. Vi er så godt nok kun i duo, men det var faktisk meget grineren. Altså, jeg hyggede mig, det gør jeg sgu. Og jeg hygger mig rigtig meget med de her smoke grenades. Jeg har også pumpen med Big Pump. Jeg havde noget, der ikke får en Big Pump. Det er dårlig looter. Og jeg lader næste sted, man kunne upgrade, fordi han kun retailer pladsen, sådan så set, og sådan en gang i Misty eller sådan noget. Vi landede ikke sådan ret mange forskellige steder. Vi landede mere med sådan de gamle steder, for nu var det classic, så tænkte vi ville prøve det. Og jeg spiller med det her skin, som jeg lige måske lige skal forklare. Det er sådan en pack, der er kommet. Koster 70 kroner eller sådan noget. Men det der med hende her, ligesom i modsætning til Midas, der er ikke en helt guld style. Der er de to her. Den her, den er helt normal. Så den her, hvor vanskelig du får et kill, så bliver hun mere og mere guld. Og hvis man har den her på, så ens våben er vist også guld. Altså når, ligesom Midas. Hvis man har den her på, så er den vist ikke. Og så skal man så klare nogen og få de weber. Man kan få 500 i alt. Så skal man klare quests, som jeg ikke lige har klaret nogen af. Men de er ret sikre, at de går videre over i næste sæson. Det håber jeg altså, det er fandme skam. Men det var mega hyggeligt. Så enjoy the video. Vi skal... Jamen det er også, jeg sidder og tænker det samme. Det er jo OG det her. Der er vand i min paraply, jeg ved ikke lige hvorfor. Hvad? Vand. Det er sådan, vand, der siver ned af den. Det lyder mærkeligt. Jeg hørte noget om, at der kommer mods i til Fortnite. Ja, det havde jeg godt. Der er pumps. Let's go. Ja, det havde jeg godt hørt et eller andet med. Men det har alligevel været sådan snak om længe, så der går nok noget tid endnu, hvis den er. Ja, okay. Jeg hørte bare, at det skulle blive sådan, altså det skulle være rigtig avanceret, altså sådan lidt, altså nærmest Minecraft-agtigt, hvor du stort set kan lave alt. Nåh. Du moddes til. True. Og sådan, altså man, ja, det gamle map kunne også komme tilbage og sådan noget, ikke? Ja. Det kunne være meget sjovt. Det kunne være fedt. Jeg vil elske det gamle map. Ja, det var bedre, men jeg synes også, altså folk hater meget på det. Jeg gør lige det nye. Jeg synes ikke, det er dårligt det her. Nej. Jeg synes ikke, det er dårligt, men der er flere memories med det gamle. Åh, chok. Fuck off, sniper. Hvis det gamle kom tilbage ned i tid, om folk de så vil egentlig hellere spille det, eller er det bare på grund af sådan memories? Nå, ja. Jamen, der er ikke mange... Vi skal ikke kunne se noget, når vi fejler nu, for det bliver rigtig godt det her. Hvad? Jeg har fundet smoke grenades. Vi kan ikke se noget, vi fejler. Det bliver rigtig godt. Nice. Squad wipe! Easy. Er hun der? Hende? Nej, det tror jeg ikke, hun er hende der, der kan upgrade, vel? Kan man køre hurtigt nok til at smadre det her? Ja. Ja, selvfølgelig. Bæst af bil. Vi er imod squads, så vi hyrer lige en ekstra spiller. Jeg skyder ham. Jeg kan ikke hyre ham. Kan vi skyde ham? Ja, så bliver han sur, men det kan du da godt. Minigun. Nej, det er ikke master. Okay. Han er... Er du en laser, Noffen? Er du gal, controller player? Er han smutter? Det har jeg seriøst aldrig oplevet før. Han er cracked. Ja, mit bloom virker så ikke så godt. Han sidder derom. Hvor er han? Det lyder voldsomt i hvert fald. Ej, hold. Oi. Det kan godt være, at jeg fucker mig selv med det, jeg sætter den her. No. Wait, der traps os, så man skal faktisk passe på med at gå ind i en boks. Nå, ja, det kan jeg godt se. Det vil jeg hellere have i stedet for en minigun. Er du det? Ja. Okay. Dølle. Det er, når man er nede i sådan et rør i Super Mario. Ja. Dølle. Og man ser en dille. Ja, nemlig. Ja. Get! Dobbelt VFG, den er egentlig nok. Ja, jeg skal lige midt op. Jeg gemmer mig lige her. Okay. Bøtte! Du må ikke dø! Det gør jeg. Der var ikke lige... Jeg glemmer, at der var cooldown på en minigun. så du hæver den frem, og ja, så stod du bare... Ja, så stod jeg kigge på ham, ja. Det rammer mig. Det kan vi godt det her, Thomas. Ja, det tror jeg godt. Okay, skyd under reboot-vanen. Jeg kan se hans ben. Okay, det kan man ikke mere. Super. Du kan ikke skyde under reboot-vanen. Så du rebootet? Ja, jeg sidder og skyder hans ben 5 gange, men jeg ramte ikke. Listen, der er mange, men det er også OG. Pesante del mundo el fiasco. Siger du, vil det være en fiasko, det her? Det tror jeg ikke på. Jeg tror, vi vinder nu. Jeg tror også. Jeg siger 9. Det betyder nej. Det vidste jeg faktisk godt. Vil det så, hvad dark betyder? Dark? Dark?
Ah. Nej, det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. Ja. Yeah. Så er det bare... Nå, okay. Hvad tror du, jeg vil tænke at sige, når jeg lige har sagt, hvad nej er? Nå. Jamen, hedder det ikke sig? Skulle da ikke... Det er jo russisk. Nå. Njet. Nå, det skulle ja. Da ikke... Tror du, det var spansk, og blev det nej? Nej, det er det der fiasko. Sådan ting. Nå, det er rigtigt. Oh my god. I am stupid. Det er du ikke, om du skulle sige. Ja. Men det er jo for hele væk, kønne. Ja, det er det. Men han er ramt en gang med Deagle, og han er hvid. Ja, bare ramme, kønne. Det gør han ikke. Kønne, bare ramme. Han skal bare ramme. Kønne. Dygtig. Ved du hvad, jeg tror, det er bedre. Næste gang, jeg siger, at han bare skal ramme sig, så hårdt bein med din pickaxe. nej. Og så tager du shotgun frem, og så er der sikkert ikke flere skud i. Nej. Jeg var ikke sikker på, at lyden gik igennem. Ligner på at stå her, hvor jeg står. Det er træ der, ikke? Den ligner det ikke sådan to ben, det der. Og så går det sådan lidt op som et næb. Hvad for et træ? Det der, jeg skyder efter nu. Altså, så er det ben og kroppen. Og et hoved, lige sådan en kylling. Jeg kan godt lidt se, hvad du mener. Ja. Jeg synes mere sådan træet der, at det der over det ligner sådan en næste, ligner sådan en, hvad hedder det, en gammel ko. Ja. Hvad hedder de? Det er ikke en gammel ko, men det ligner en gammel ko. Det er sådan nogle, de hedder noget med M. Muskusokse. Ja, sådan noget lignende. Ej, kill one. Pussy! Så må du lade mig stikke af for en pickaxe fight, din bitch. De har læst mig, kønne! Åh nej, nu fik jeg. De ved, jeg kan flere dealskud. De har også talt dem. Jeg tager ham bare væk. Okay, kom her. Jeg har kun pistoler lige nu, og så finder jeg en sniper, men det er jo heller ikke. Nu skal jeg bygge den her inden, når jeg tænker over den. Også bandager ned under. Du får lige 10 der. Jeg ved lige ikke, om jeg overvejer at blive heroppe, lige indtil den bliver ved. Det gør jeg ikke! Hvor godt der er bandage til os alle sammen. Altså, de er jo fucking glatte, de der gelindre der. Jeg vil bare lige op at stå på den. Værsgo. Tak. Jeg føler mig pinligt berørt. Ja, men ikke så meget som mig med det Deagle show overfor. Showdown, det var ikke godt. Hvad fanden laver jeg? Åh, han er bare mates! Han har en spad så også, altså. Nej, det har jeg ikke lyst til at fejle mod. Nej. Switcheroo. Driv! Just keep driving. At drive. Er at leve. Jeg skulle til at sige det samme. Hvorfor hælder den her bil til venstre? Nej, ikke mere. Han er spas. Han er en spaser. Nå. Det er så dum, at jeg alligevel heller ikke. Det er ikke min væg. Nej, der er ikke noget af det her, det var mit. Du kan sætte en trap. Ja, tillykke, mate. Du får 0 match. Øj, de er dårlige, dem her. Skøn her! Du gør det. Morgen på mig. Jeg kommer hen. Jamen, selv tak for bilen. Nej! Det vidste jeg ikke, hvad kunne være floor loot. Hvad finder du? Gold bolt. Oh. Det er fedt at sige. Gold bolt. Gold bolt. Hvis du lige kommer her, så skal du lige få en smoke tutorial. Det vil jeg gerne. Gå ind i hjørnet her.
Crouchet du? Ja. Sigt op på, på døren der. Ja. Boom. Kæft, det er smart. Ja, hvor fanden er udgang? Nej, jeg er på badeværelset. Jeg kan ikke finde ud. Er det her? Det der, det er ikke en one-way smoke, det er en no-way smoke. Jeg miner bare nedad. Jeg har fundet døren. Jeg har først fundet gulvet nu af mine. Jeg ved ikke, hvad jeg har minet indtil videre. Jeg er nede. Den smoke må gå væk der. Der er der ikke nogen her. Der er nogen her. For så er Nuffy. Vi er lige ved at lave one-way smokes, og så er vi bare overfaldet. Hvad er det for noget? Der er ikke mats. Er han en editor? Ja, jeg ved ikke, han er en oppe. Han har mange mats om mig. Oh shit. Jeg kan ikke finde ham. Hvor er han der? Jeg kan se ham. Han er ramt hvid. Nice. Hvor fanden er han lige mats fra? Ja. Men det er fordi, de vil også lige have at se den der smoke tutorial. Det kan jeg også godt. Ja, det kan jeg også godt. Der må vi tro egentlig gode. Og Kasolins... Ej, okay, så kan godt rookie også på Station Q, men... Nej, det er det. Så finder folk også i hvert fald ikke. Bom. Det er spændende. Nu kan jeg ikke se, at du piller mig i røven. Jeg kan godt mærke det, men jeg kan ikke se det. Det er censur, det der. Jeg tror måske, jeg editede gulvet. Det gør du også. Men jeg ved ikke. Jeg er ude! Oh. Det er forfærdeligt, det her. Reboot, kønner! Okay. Og der, okay, det er godt, at der står sådan, når man er ved den, når man kan nå den, for ellers så... Man skulle ikke vise, hvor den var henne. Ej, de er nogle forfærdelige smokes, de der, faktisk. Hvad mener du? De er mega gode. Jamen altså, ja, det er de, men det er også bare forfærdeligt ved en selv. Men man kan virkelig forvirre nogen, tror jeg. Det kan man. Det er Kønne, du har rigtig mange mats, har du ikke? Jeg har 300. Fordi så tænker jeg nemlig, vi bygger op og lige får det sidste skjold. okay. Prøv det igen. Skal vi køre op? Okay, vent. Jamen, det. Jeg lander lige op. Her, kom. Okay, vi tager skjold. Det er ikke mat nok. Mats nok, det der. Så må du lige sige til inden. Jeg tror ikke, vi er gode, men jeg var ikke mats bagefter. Ah, nej, vi har splitter. Kæft, det er godt lignet op egentlig, det her. Det er vigtigt at få 50 skjold. Let's go! Eller 48. Hvorfor er det ikke 48? Ja, det er vildt vejligt. Jeg fik fuld. Det gør også. Wait. Men det... Jeg ved, hvor bilen egentlig endte den. Jeg tror... Enten røg den bare lige ned, eller så smadrede den. Jeg synes nemlig, det lød som om den smadrede. Det kan man gøre det. Nej, den hænger der, kønne. Hvorfor kan jeg ikke markere det der? Der. Ja, jeg tror ikke, det er den. Men ja, der er ikke stadig en bil op. Der er eller andet... Nej, eller det er bare noget en effekt. Jeg tror, den er der. Det må vi se nu. Jo, den er stadigvæk op. Og hvor kunne det være på, hvis vi havde timet det med, at der var nogen, der kom ind og fik den i hovedet? Det var man det. Jeg ved faktisk ikke, hvad det burde man gøre. Uanset hvad, så tror jeg, de nok blev lidt chokeret alligevel. Ja, true. De var nok begyndt at bygge en hel del. Ja. Der er folk over sydøst for mig. Og i Lazy. Røg du ned? Nå, okay. Men ja, jeg prøvede at smadre den der dør der, men så men jeg prøvede at smadre den med en båd. Så den smadrede gulvet i stedet. Nå, okay. Du burde bare kunne svømme op ad vandfaldet. Det vil... Nu er vi... Jeg er dårlig. jeg glemte at bygge videre. Så, altså der kommer en zone, skulle du lige tænke på. Ja. Så jeg overvejer altså lige at sende det bål igen. Ja, det er fair nok. Igen? Har du brugt det en gang? Ja, ja. Jeg brugte det lige før, fordi jeg tog fall damage. du slidede bare ind i DM's der. Ja. Nu kommer der noget vand, så kan I svømme. Dygtig, gønne. Bare svømme. Flex, but okay. Bare svømme. Ej, jeg er en elend til at svømme, så det er ikke noget flex. altså, den længste... Men at du kan, det synes jeg alligevel er... Ja, det længste jeg nogensinde svømmede, det er... Var det en kilometer, man skulle mindst i sådan en folkeskolen? Fordi så havde jeg sådan... ikke svømning i folkeskolen. Og så fordi jeg havde en Twix og en sodavand, der stod og ventede på mig, så tænkte jeg... Jeg svømmer den kilometer, man skulle i Askeop. Man får nok penge lidt, men han har en big pump. Det er okay. Jeg bliver ved med lige at bruge healing her. Nej, sådan lukker han den. Ja, timing. Ice.
Han er lige ved i luften. Ah. Han kunne se, han fik en dårlig landing. Det gad han ikke. Der ved jeg ikke lige, hvor jeg lander. Jeg lander et. Det her. Så det er... Der er ikke noget, der er ikke noget våben. Jeg var en, jeg skaldede en tank, mand, og ramte ham to gange i brystet. Fucking hell. Der er ikke noget våben i det huset. Vent, smoker, eller hvad hvis man smoker ild? Ryger han på hans hoved? Vi kan lige teste. Hvor er henne? Ja, det er bare. Der løbes! Der er bare ikke nogen, der lander hernede. Er det ikke et, det værste spot, de nogensinde har tilføjet? Jamen, jeg kan faktisk godt lide sådan altså vibe hernede, men det er bare, fordi det ligger så øde, og man skal sådan... Man er sådan fanget nede. Ja, ja, vi er i live. Jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Det er jo det er bare lort. Det er simpelthen så lort. Jeg ved ikke, hvorfor du bliver ved med at forsvare det, men det er bare lort. Det er... Det er pissehammerende. Det er bare lort, det her, Pynne! Det er altså mega lort, faktisk. Hvem fanden er noget... Jeg var lige sgu... Jeg er nødt til at poppe vækse, inden jeg skal fight om det. Vent, jeg sletter lige alle spor. Kør, kønner! Det er det moment, at det laver full flere... James Bond! At det laver flere spor, det der. Åh, oh, det var ikke så meget James Bond, jeg ramte ikke på. Giv mig lige en shotgun. Nej, oh shit. Ja, er vi jo fint parkeret. Altså, det er jo det, det er den, det er det, dem... Dansk. Det er jo deres skyld, at du er i live, faktisk. Det er hams, hammers skyld. Det er nemlig. Jeg er liv. Ja. Og de lander ikke OG i stedet, de gør det forkert nok. Det er jo pisse sådan. Spiller forkert. Det gør det nemlig. Hvis jeg havde en trap, kæft du også, det har han. Pisse! Gammel. Åh. Altså, så er der fucking en, der lander længere ude end mig, går ned til det her hus med en fucking minigun! Hvor havde jeg at se det? Virkelig, hvor er han? Han stumper altså gengæld ingen anden ting. Det gør mit heller ikke. Det går de heller ikke der! Kønne, du finder ikke ud, altså. Nu kan han bare spraye ind i den der, så er det fed. Han tager bare sin minigun og så... Fik du ham? Jeg fik ham da. Selvfølgelig fik jeg ham. Fucking, fucking Stewie, altså. Åh oh, nej! Du havde set det. Ej, det havde fortjent bedre, det der, synes jeg. Åh, jeg... Øj, jeg tager mig for vildt i spillet. Åh oh, ja. Oh, nej, åh oh, nej, er du der? Ja, jeg har hoppet under. Godt. Okay, der bo... Jeg bugger nok lige. Det... What? Du ville have, at skulle prøve at se, om jeg kunne tage fuld damage med den, eller hvad? Jeg vil simpelthen ikke skade på... Jeg har en chok-chok til dig, hvis du er død. Hov, jeg bliver skadet? Ja, det er ilden. Ja, jamen, pushen gik ikke, vel? Men det er mere eksplosionen, jeg tænkte på. Jamen, det skal vi prøver lige igen. Du får, du okay. får, du, du får en, du får en chok-chok, hvis det er. Åh! Oh. Jeg går for chok-chok alligevel. Jeg skulle til at sige, at jeg kunne bare tænke mig den alligevel. Jeg havde faktisk lidt håbet, at jeg ville dø. Jeg skal have fundet mig en pompe. Fundet mig en pompe. Fucking hell, man. Ah, men helvede. Nå, min bus skruer jeg ikke af. Det skulle testes. Åh oh, nej, hvor er din minis nu henne? Og hvor er min... Ej, jeg er ikke fuldt markeret, men jeg kan ikke... Nu skal jeg finde ud. Jeg skal finde ud. Der, jeg kan se en væg. Der er en dør. Jeg er ude. Åh, oh, der er en pump her. Det vil jeg gerne. Hallo. Herzlich velkommen. Der er sagt. Det er han da. Det er den ikke lige så strong, den her, som den anden. Men jo, så alligevel, det er fint. Til gengæld. Der er folk. Så er det bare en flyver. Der røg det en busk. Og nok. Så hvis jeg ikke snart finder en RPG, så går det. Hvis du lige er med. Det er ikke meget godt, for så. Det var ikke meget damage. Jamen det er det. Jeg ved ikke, om jeg heller, jeg, om jeg stadig bedre kan lide. Fordi jeg spillede jo også altid med tag, da der var pumps. Okay. What the time? Det var ikke... Det var lortpad, jeg ville have.
bare gode med jo. Åh, han er low. Han er så low. Lige under. Hvor kommer de næste? Det er et semi. Og RPG. Der er to over på mig. En er nice. Og fuck, jeg vil skudt nogle andre, der er et andet hold også. Der er fest nu. Ja, jeg løber bare. God idé. Jeg blev skudt fra tre sider. Ja, ja, prøv at have mig med i graven. Jeg er død. Jeg kan ikke nå komme ind i zonen alligevel. Eller hvad? Du kan gøre det hele. Asse liv. Han har flere mat end mig. Bare noget. Bare gæt. Det er ikke det er jo heldigt. Jeg har ikke mats. Jo. Det er dem her, du vender gønne. Oh. Han prøver rigtig hårdt på at få det nødskub. Det er meget heldigt. Det gør en redning, men han begynder at heal, så jeg... Godt, ramt. Nu ser de match her igen. Ildans ham lige. Skal jeg virkelig det? Ja. Yeah. Det var forkert, det var forkert, det var forkert. Jeg nåede at blive helt guld. Hvad vil det sige her? Jeg tror, jeg fik 6 kills, så jeg tror, man, altså den starter sådan uden at være guld, og så hvad skal man få et kill, så bliver den mere og mere guld. Ja, jeg fik 6. Jeg tror, det er max. Hvorfor den bliver guld? Altså, det er typisk, det er sådan, der vinder. Hvor er det dossing? Jamen hvad? Altså, det er 2 gange, jeg bliver rebootet, hvor jeg bare når lige, altså jeg når lige og lige. Ja, og jeg er kommet ud af zonen med 2 HP.